Lars og Frank. I dag skal vi spille noget Euro Truck. Selvfølgelig skal vi spille Euro Truck i dag. Og ja, det er episode 1. Og det her regner med at gøre til en let fordi jeg skal lige til at lære noget andet nu, så Lobot, nej. Det er en af mine venner der. Og nej, det er ikke ham der, Markus. Men ja, nu jeg tror det var det for den her gang. Og så vil jeg snart komme med en til episode, så hej hej.